stik de der. Jeg synes lige, vi skal ses derinde. Hvis Aalborg i byen, hvis jeg kommer videre til den 3. oktober. Det er de der patter lidt til. Altså, jeg vil bare sige, hvis Aalborg i byen, masser af fede præmier. Fire bedste. Jeg synes bare, det er super fedt, hvis de kunne tænke jer. De fire bedste. Lige vi skal ses derinde. Hvis Aalborg i byen, og jeg synes bare, fede præmier. Tur til. Kommer videre til Nordjylland. Den 3.